Så da ønsker jeg hjertelig velkommen til et nytt webinar i regi av Kirke på nye måter og Norges kristne råd. Og det webinaret her har jeg jo gledet meg lenge til, for ja, jeg kan jo si først så jobber jeg som prosjektleder for det som heter Kirke på nye måter her i Norge, i regi av Norges kristne råd. Og vi er jo sånn at vi vil gjerne utforske sammen med dere og andre hvordan den kan være kirke i den tida vi lever i nå. Og det er jo en bølge som også skjer andre plasser. Vi har hentet mye inspirasjon fra England, og de siste årene har vi også fått lov å få inspirasjon og være sammen med å ha fellesskap med våre venner i Sverige og Danmark. Og i den sammenhengen så har vi blant annet møttes, vi som har ansvar for det her i de nordiske landene, annethvert år sånn cirka. Og i fjor så fikk jeg gleden av å være i Roskilde, fjor høst, og da var det Nina Leinum Nørgaard blant annet som tok imot oss der. Og vi fikk lov å få litt innblikk i det arbeidet som skjer både i Roskilde, men også litt ellers rundt omkring i Danmark. Og det som er litt spennende, det er mange spennende ting med det som skjer i Danmark, men det som er et av de tingene som er spennende, synes jeg er navnet rett og slett, som danskene har kalt det her arbeidet som de gjør inn mot det her. Og det er altså Kirke på vei. Og det er et fint navn. For det betyr at en er på vei, og det er noe vi opplever at hele tiden vi trenger å være i det her. Så vi er veldig spent på å få litt ny inspirasjon, litt nytt innblikk i det som skjer i vårt naboland i sør. Og så vil jeg ønske hjertelig velkommen da både Nina Leinum Nørgaard og Marie Søss Nilsen, som skal være med å dele litt fra det arbeidet som gjøres der borte, der nede. Men da vil jeg egentlig bare gi ordet altså, til Nina. Så skal du få lov å åpne for det dere skal ha, så kan dere få presentere litt selv etter hvert, og så ser vi hvordan det blir. Vær så god. Mange tak, Kjetil. Jeg håber, at det er til at forstå, hvad jeg siger på dansk. Fordi vi havde lige en før-snak. Vi havde et før møde her, og Kjetil er meget svær at forstå for os som danskere. Men jeg håber, at det går bra med at forstå mig på dansk. Jeg vil forsøge at tale langsomt og tydeligt, så I er med. Kirke på vej er en bevægelse i Danmark, som startede for 12 år siden. Jeg var ansat i kirken, i folkekirken, i en folkekirke med meget initiativ, med meget ånd og med meget frivillighed. En stor kirke, der hedder Karlslunde Strandkirke. Den ligger på Sjælland. Den præst, jeg arbejder sammen med, og som er leder af Kirke på Vej, og jeg var på et seminar. Og på seminaret fik vi begge en drøm om natten. En drøm om at være i kirken, og at kirkekulturen kvæler os, og at der er et hegn rundt om kirken, men der er faktisk også et hul i hegnet. Så det har været sådan et kald af at komme ud af kirkebygningen. Peter Tinglef, som har startet det her, som er præst, fik vers fra Bibelen af, og det var Lukas kapitel 10, og det var Esajas 61. Og det er noget af det, jeg vil vende tilbage til. Men hele tanken omkring det er, at Gud kalder os, fordi han allerede er i gang. Og det er simpelthen hovedoverskriften for det, som jeg vil sige i dag, det er, at Gud kalder os, fordi han allerede er i gang. Og han har altid været i gang, for sådan er Gud. Det er Gud, der skaber, det er Gud, der sender, det er Gud, der kalder, det er Gud, der frelser. Han kalder alle mennesker. Og vi får lov at være med. Men det har været en væsentlig forskel i forhold til andet missionsarbejde, som jeg har været med i. Jeg har arbejdet sammen med norske missionærer, fra jeg var 20 år, fordi jeg har været udsendt som ung, har jeg arbejdet sammen med Norsk Luthersk Missionsforbund i Peru.
Men hele den her tanke med, at Gud allerede er i gang, og han sender os uden for bygningerne for at opdage, hvad det er, han gør, så vi kan slå følge med Gud. Og det er det, det handler om. Det, som jeg skal fortælle om. Men jeg kunne rigtig godt tænke mig, at Marie, som er med mig i dag, som jeg lukkede med her i dag, skal fortælle lidt om hendes historie, fordi hun er faktisk en af dem, som har været med i Kirke på Vej i rigtig mange år. Men hun skal fortælle lidt om hendes liv og hendes historie, og vi skal høre hendes sang. Grunden til, at jeg kender Marie, var, at Kirke på Vej gik jo uden for bygningerne, og så lavede vi samarbejde med Aftenskolen i Roskilde. Aftenskolen, det er sådan noget, vi har i Danmark, hvor man går på kurser efter arbejde, så kan man gå ind på et kursus. Og der havde vi Aftenskole, hvor vi lavede et gospelkor. Og der møder jeg Marie, og hun er med i det. Og så får vi en drøm om også at være i psykiatrien. Og der inviterer jeg Marie med ind for at lave kor i psykiatrien. Så Marie, jeg tænker, at du skal få lov at fortælle lidt om din historie, og hvad Kirke på Vej også har gjort for dig. Tusind tak, Nina. I må lige sige til, hvis jeg skal skrue højere op for min mikrofon. Jeg har ikke headset på, jeg kan ikke sætte et headset til. Jeg hedder Marie, jeg er 36 år gammel, og jeg har aldrig kendt mine forældre. Jeg har mødt mine forældre cirka en håndfuld gange i mit liv, og er derfor vokset op på forskellige børnehjem. Og da børnehjemmet, jeg boede på, til jeg blev 20, lukkede i 2008, landede jeg i Roskilde og var virkelig alene. Og så hen ad vejen, så stod jeg gudskelov på det opslag om netop det gospelkor, som Nina hun så ledte via den aftenskole. Og jeg ringer til hende og ligesom forhører mig om, hvad er det, og hvem er du, og må jeg være med? Og det måtte jeg gudskelov gerne. Så Nina og jeg har kendt hinanden i hvad? 10 år, eller sådan et eller andet den retning. Faktisk har Kirke på Vej afholdt min 30-års fødselsdag, da den tid kom, fordi at jeg havde ikke rigtig nogen andre til at gøre sådan noget for mig. Så de lavede en indsamling, og vi holdt fødselsdagen oppe i kapellet, hvor koret holdt til. Det var enormt hyggeligt. Og da Nina så nogle år senere spørger, om jeg vil være med i det her initiativ på Sankt Hans, som er et psykiatrisk hospital, der ligger i Roskilde, så siger jeg, jamen det vil jeg gerne, fordi jeg vil gerne synge, og jeg vil gerne synge hele tiden, hvis jeg kunne få lov. Og i starten er vi ikke så mange, men det må man sige, vi er kommet efter. Vi tror, vi startede med at være en 5-6 stykker, hvis vi sådan var mange. I dag, der er vi 20, tror jeg, måske endda flere en gang imellem. Og har stor succes med netop at skrive sange selv. Der er mange, der skriver rigtig mange sange, så er der nogle af os, der kun har skrevet en enkelt eller 2. Og dem, der ikke rigtig har skrevet nogen endnu, de er i virkeligheden så småt på vej. Og det vækker stor glæde, når vi er ude og synge for andre, fordi at det er jo sange, der fortæller en hel masse om vores personligheder og vores kampe, og jamen, i virkeligheden almene problemer. Specielt min sang handler lidt om alle, ikke kun om mig. Den er selvfølgelig skrevet på baggrund af mig og mine følelser og mit syn på mig selv, men den er lige så meget til alle andre, der måtte sidde og have det sådan lidt svært at kigge i et spejl og tænke, hvor er jeg trist og grå at kigge på. Så det kom der pludselig en sang ud af. Vågnede med den en morgen og havde en linje i hovedet og tænkte, den skal skrives ned. Og i løbet af en time havde jeg skrevet sangen og komponeret min melodi og fik hjælp til at sætte nogle akkorder på, for godt nok synger jeg godt, men jeg kan ikke spille et klaver eller lignende. Så det var der en anden, der hjalp mig med. Og den har været et hit. Så den er jeg svært stolt af. Så håber jeg både I kan forstå den, om ikke andet så i hvert fald forstå budskabet. Og I også kan lide den. Jeg
ville ønske, du kunne se dig selv, som jeg gør. Helt perfekt uden på og indeni. Lad ingen mennesker fortælle dig, at du er forkert. De har blot selv en masse ting, de ikke kan lide. Jeg ville ønske, at du vidste, du er elsket. Alle dage på både godt og ondt. Tro på dig selv, ligesom faderen i himlen. Han elsker dig selv, når du gør noget dumt. Så se dig selv igennem mine øjne. Lad ikke dit hoved fylde dig med løgne. Tro på mig, når jeg siger, du er perfekt, ligesom du er. Så se dig selv igennem mine øjne. Jeg ser mig selv igennem dine øjne. Lad ikke mit hoved fylde mig med løgne. Jeg er smuk og perfekt, lige som jeg er. Nu ser jeg mig igennem dine øjne. Nu spørger jeg, kan du se dig selv, som jeg gør? Kan du se, jeg ikke blot gør dig til grin? Kan du se, du er smuk og perfekt, ligesom du er? Og jeg for evigt og altid være din. For jeg vil elske dig igennem hele livet. Kan du se mine øjne, det er sandt, at du er smuk og perfekt, ligesom du er. Jeg håber på, at kærligheden endelig vandt. Jeg ser mig selv igennem dine øjne. Lad ikke mit hoved fylde mig med løgne. Jeg er smuk og perfekt, lige som jeg er. Nu ser jeg mig igennem dine øjne. Tror du mig nu, når jeg siger, du er perfekt, ligesom du er? Se dig selv igennem mine øjne. Tak, Marie. De sanger, der var i koret, det er nogen, som enten er indlagte, eller er en del af psykiatrien i den by, hvor vi har koret i Roskilde. Så det er håb i psykiatrien. Det er fællesskab, det er kærlighed, det er glæde, det er Guds rige i psykiatrien, som vi har fået lov til at få erfaringer med. Og Marie, det er så smukt, fordi at du sætter ord på det. Du synger troen ud, og fortæller også tit, at det er svært for dig sådan at tro med hovedet, men du synger faktisk troen ud til os andre. Du synger kærligheden ud, og du synger evangeliet ud, og det er meget, meget stærkt. Og tak fordi du vil være med her. Det var så lidt. Og jeg fortsætter lige med, fordi nu har I lige sådan fået et dryp af, hvad Guds rige smager af uden for murene, altså uden for kirkebygningen. Hvad vil det sige, når Guds rige slår igennem i psykiatrien? Det ser sådan ud, at mennesker finder ind i et fællesskab, at de finder mening, at de finder glæde, at de finder trøst, at de finder venner, og at de er elsket.
Og Marie udtrykker det så fint i sangen, at far i himlen, han elsker dig også, selvom du gør noget dumt. Jeg forkynder faktisk ikke særlig meget. Jeg har nogle gospelsange med, men i virkeligheden, så sker det bare. Altså, og det er svært at forklare helt. Jeg vil gerne dele nogle slides med jer, og gå sådan lidt mere frem omkring, hvad er det for nogle praksiser, vi har, hvad er det for nogle principper, vi har, hvordan arbejder vi, når vi er gået uden for murene. Så jeg deler lige her. Skal jeg se. At være kirke på nye måder i Danmark, kirke på vej. Vi har valgt det her logo, fordi at vi er små fællesskaber. Vi er nogle fællesskaber, hvor vi beder sammen. Og så er vi nogle fællesskaber, hvor vi har nadver sammen. Og så er vi nogle fællesskaber, hvor vi bare har kor. Og hvor vi bare hjælper. Så vi kirke på vej er mange forskellige små fællesskaber, der hører sammen. Det er et netværk. Og det handler rigtig meget om at være på vej, i stedet for at være inde i kirken. Så at kirken er på vej, at den er bevægelig. Det handler også om at være på vej i troen. Og at være sammen om at være på vej i troen. At jeg er ikke nået i mål, men jeg er også på vej. På vej i at lære, hvem er Gud? Hvad er det, han gør? Og hvad er det, han siger? Og hvordan kan jeg følge ham? Det var den her drøm. Og det var det, jeg startede med at sige, at Gud er allerede i gang. Og han kalder os med. Og hos os, der gjorde han det. Der skulle han simpelthen have gang i nogle drømme, før vi overhovedet kunne forstå og høre og handle på det. Men de her drømme blev så stærkt for os, og det blev en del af vores vandring i at høre Guds stemme, at høre, at blive vagt, tror jeg faktisk det var. Jeg tror, da jeg arbejdede i kirken, var jeg faktisk meget optaget af kirkespørgsmål. Og jeg ved ikke, om I også kan genkende det. Det her med, hvordan laver vi god kirke? Hvordan laver vi kirke, så folk kan komme hen til os? Og her, der var vi ligesom på Herrens mark. Vi var uden en kirkebygning. Vi var gået ud. Så det, som vi blev optaget af, det var, hvem er Gud? Hvad siger han? Hvad gør han? Så vi fik praksiser i at lytte til Gud. Og det blev simpelthen det aller vigtigste for os. Så vi lavede små fællesskaber, hvor vi begyndte at lytte til Gud. Læse i Bibelen. Dele det med hinanden. Lytte til hinanden. Vi lyttede også til området. Fordi hvis vi skal lytte til Gud og hvad han gør, så bliver vi også nødt til at lytte til mennesker og finde ud af, hvad er mennesker optaget af? Hvad er det, der allerede sker af gode ting? Det er en af vores praksiser, når vi kommer rundt. Det er, hvad sker der allerede af godt i denne by? Hvad længes politikerne, kommunalrådet, hvad længes de efter? Hvad er de optaget af? Hvad er skolerne optaget af? Hvad er udfordringerne i vores by? Altså at lytte til området, læse avisen og være optaget af ens by. Og så er det svære, tror jeg faktisk, at det hele, det er jo så at handle på det, som vi fornemmer, at Gud allerede gør. Jeg vil komme, altså længsler er noget af det, vi har lyttet rigtig meget til. Både vores egne længsler og andres længsler. Og sådan et lille konkret eksempel. Jeg har boet i en anden by, hvor der var rigtig mange indvandrere, og hvor vi også havde en børnehave og en skole, og jeg boede der med mine børn, og jeg var meget aktiv i børnehave og i skole, og jeg havde et netværk der. Og jeg begyndte at lytte til byen, og jeg havde en fornemmelse af, at Gud er i gang med noget, men hvad er han i gang med? Jeg gik hen til skolelederen,
og lyttede til hendes længsler, og sagde, jeg har en længsel, kan vide, om du har den samme længsel. Min længsel var, at vi i vores by har delt de gamle og børnene hver for sig. Så vi havde de gamle på plejehjem, og så havde vi børnene i skolen, og så ser man ikke hinanden, og familierne får ikke besøgt de gamle. Så jeg spurgte skolelederen, kan vi lave et samarbejde, hvor at de gamle og børnene mødes? Og det var den længsel, som hun også havde. Hun sagde, ja, det vil jeg gerne. Wow. Og så kan man spørge Gud, hvad længes Gud efter? Længes Gud efter, at gamle og børn mødes? Ja, det tror jeg, han gør. Og så konkret tænker jeg faktisk det her, at lytte og at samarbejde med hinanden på tværs for at skabe gode ting, fordi jeg tror, at det er noget, det Gud han gør, og han gerne vil invitere os med ind i. Så hvis vi ser sådan en by for os, I bor måske forskellige, jeg forestiller mig, at I kommer fra nogle forskellige byer, og der er forskellige kontekster. Men i Roskilde, som vi har været meget i, vi er også i andre byer, men i Roskilde, i stedet for at sige, kom til os ind i kirken, så gav vi os til at lytte i Roskilde. Og det vi startede med at gøre, for at komme i gang, det var at lave en lyttegruppe, vi kalder det en base hos os, af nogen, som gerne vil lytte til byen og læse avisen og dele det med hinanden, og finde ud af, hvad er det Gud gør i byen. Og det som vi fandt ud af i vores gruppe, det var, at der var et stort behov, der var et stort mængde af mennesker, der kæmper med psykiske udfordringer i Roskilde. Og i Roskilde er der et stort hospital. Der er faktisk 2 hospitaler, som er psykiatriske hospitaler. Og vi fandt ud af, at det er faktisk en del af byen Roskilde. Plus, at der er Roskilde Festival. Og jeg tror måske nogle af jer kender Roskilde Festival. Det er en af det er Nordens, og det er en kæmpe rockfestival. Der kommer rigtig, rigtig mange unge. Så der er meget, så Roskilde er også en musikby. Altså musik, det er noget, vi er fælles om i Roskilde. Så det var sådan det der med at slå ørebøfferne ud. Hvad er det for en by? Der kom også folk til os fra kommunen og sagde, at vi har udfordringer med psykiske udfordrede personer. Kan I hjælpe os? Så der var virkelig et stort behov for det. Så det hørte vi. Vi må gøre noget. Og så er det at tage et skridt ad gangen. Så er det at tage et skridt ad gangen. Så jeg spurgte hospitalspræsten, er der et kor i forvejen i psykiatrien? Skal vi lave et kor? Og hospitalspræsten sagde, hvor er det vildt, du siger det. Jeg har tænkt på, at jeg gerne vil have musik til patienterne. Det kan jeg ikke selv. Så der var hele tiden det der med at tage et skridt og høre, at det var der nogle andre, der også havde hørt. Så var vi pludselig nogle stykker. Og jeg tænker, det er faktisk det, der er kunsten i, at når man går udenfor og eksperimenterer, kalder vi det, det er at tage små skridt, inden man slår noget stort op. Og så banker man på nogle forskellige steder. Så spurgte vi en fond, om de ville støtte det, og det ville de gerne. Så vi fik også nogle penge til at starte det op. Og i starten var det ikke hospitalet, der gav os løn for det, så der har vi bare været gæster. Men nu har vi været der i 7 år, og de har set det her gode arbejde, og de har hørt vores sange, og nu vil de gerne ansætte os inde på hospitalet. Så det er et ret stort skridt for os, også i forhold til at blive finansieret og få ressourcer til at lave det her kor. Her er der billeder fra koret af, og I har jo mødt Marie, som synger med i koret her. Og så er der nogen, der er indlagte, og kommer med i koret, mens de er indlagt, og så fortsætter efter, at de er udskrevet. Og mange af dem begynder at sætte ord på
at det er blevet bedre, at de har fået det bedre, at de har et fællesskab, at de får glæde, at de får fred. Nogle af dem begynder at komme med i en lille gruppe, vi har, hvor vi taler om livet, og hvor vi også taler om tro, og synger nogle kristne sange, og læser et lille vers fra Bibelen. Det jeg fornemmer allermest, det er ikke, at der er et stort behov for undervisning om Gud, men der er et kæmpe behov for at høre til, at være elsket, ikke at være ensom, ikke at være anderledes, ikke at være stemplet. Så når jeg forkynder Guds rige ind i det her, når jeg forkynder evangeliet, så gør jeg det bedst ved bare at være sammen med de her mennesker. Ja. På det nederste billede, der er vi nede og besøge et fængsel med kriminelle, hvor vi har fået lov at komme ind og synge for dem. Så vi er også et kor, der tager rundt og holder koncerter. På det øverste billede, der holder vi koncerter for personalet. Vi har lige holdt koncert for alle lægerne i psykiatrien. Og altså, det er et mirakel, fordi i det danske sundhedsvæsen, der er man meget optaget af videnskab, og meget, meget lidt af ånd og tro. Og det er faktisk, man har lavet en undersøgelse på de danske hospitaler, hvor er patientgruppen og personalegruppen, hvor der er et størst åndeligt behov. Og psykiatrien, den ligger i den del af vores hospital, hvor der er et meget stort behov for patienterne i åndelige spørgsmål. Men hvor at personalegruppen ligger meget lavt på, altså de ikke ønsker at inddrage det åndelige aspekt. Hvorimod, hvis man går over i en anden del af vores sundhedsvæsen, som er fødsler, jeg er selv jordmor, og jordmødre, barnemorsker, de er mere tendens til at have åndelige ting med i deres faglighed. Så vi er altså i en del af vores samfund, hvor videnskaben, den overruler alt. Og hvor det faktisk kan være rigtig, rigtig svært at komme ind med Guds rige. Altså som at tale om tro, og have et sprog for tro, og dele det med nogen. Så der er også et kæmpe behov, ser vi, for tro og fællesskab omkring tro. Men jeg er stadigvæk meget overrasket over, at lægerne har lukket os ind. For det er ret vildt, at de har det i sig selv, at det er et mirakel, tror jeg. Ja, altså, jeg har en fornemmelse af, at jeg har talt længe nu, Kjetil. Hvad siger du? Fordi der er gået sådan en halv times tid, og det var sådan det, vi aftalte. Jeg har mere, men jeg tænker egentlig, at det vil være fint at få folk med ind over. Ja, så du får ordet her igen, Kjetil. Takk skal du ha for innledninga, Nina. Og så kommer vi tilbake igjen, for jeg tror vi er nysgjerrig på veldig mye av det som dere har erfaring med, for det er jo erfaringene deres som er litt unike. Og jeg har jo noen spørsmål selv, men jeg kunne egentlig tenke meg å høre med dere andre som har lyttet til det her. Altså, har dere noen spørsmål, noe dere lurer på, så vil vi gjerne åpne opp for det nå. Så gjerne ta ordet, hvis dere vil det. Og så kan vi i en sånn oppvarming spørre da Nina om hva slags rammer er det dere opplevde som har vært viktig for dere når dere satt i gang det her? Har det vært noe som har vært viktigere enn andre ting? Det har været meget vigtigt for os, at det var noget, vi gjorde sammen, og at det ikke var enkeltmandspræstationer. Så det har været magtpåliggende for os, at det her, det var noget, man skulle gøre sammen 2 og 2 minimum, og ikke gå alene i det. Og så har det været meget, meget vigtigt at få praksiser i at lytte til Gud. Altså discipleskab, altså helt basic, at bede sammen, at læse Bibelen sammen, og dele liv med hinanden, og discipleskab. Og jeg tror, det er kernen i, når man går ud
så har man ikke en bygning, og man har ikke en gudstjeneste. Så man har ingenting. Så det er ligesom i Lukas 10, hvor Jesus sender disciplene ud 2 og 2. Og det er faktisk en tekst, jo, som vi har vendt tilbage til mange gange, og har taget flere principper ud fra, som er blevet vores praksiser. Ja. Det var et spørsmål om akkurat det med om du kunne utdype de 2 bibelversene du nevnte. Nå har du utdypet litt det første, Ja. Lukas 10. Det vil jeg meget gerne. Det vil jeg faktisk meget gerne. Mm. Jeg deler lige igen, fordi jeg faktisk lavet en slide med det. Hvis nu vi havde tid, så vil jeg faktisk rigtig gerne dele den også med jer. Fordi i Lukas 10 her, det er faktisk fint at finde sin bibel frem, hvis man har en bibel lige i nærheden. Fordi jeg tror faktisk, det ville være fint, hvis der var en, der kunne læse det på norsk. Lukas 10. Siden utpekte Herren 72 andre og sendte dem ut foran seg, 2 og 2, til hver by og hvert sted som han selv skulle besøke. Og han sa til dem: Høsten er stor, men arbeiderne få. Be derfor høstens herre sende ut arbeidere for å høste inn grøden hans. Gå av sted, jeg sender dere som lam blant ulver. Ta ikke med dere pengepung eller veske og ikke sko. Stans ikke på veien for å hilse på folk. Men når dere kommer inn i et hus, skal dere først si: Fred være med dette hjemmet. Og bor det et fredens menneske der, skal freden deres hvile over ham. Hvis ikke, skal den vende tilbake til dere selv. Bli boende der i huset og spis og drikk det de byr dere. For en arbeider er verdt sin lønn. Flytt ikke fra hus til hus. Og når dere kommer inn i en by, og de tar imot dere, så spis det de setter fram for dere. Helbred de syke der og si: Guds rike er kommet nær til dere. Men når dere kommer inn i en by der de ikke tar imot dere, så gå ut på gatene og si: Selv støvet vi har fått på føttene i byen deres, kan dere beholde. Vi børster det av oss. Men det skal dere vite: Guds rike er kommet nær. Det er meget fint. Tak. Det her har vi læst igen og igen, og så har vi øvet os i det. Så vi har hele tiden tænkt, nu hørte jeg noget nyt, og så har vi øvet os i det. Men vi har udledt nogle praksiser ud fra det. Det første er, at det er 72 andre, 72 andre disciple. Så det er ikke de 12 disciple. Dem sender han ud i et andet kapitel. Men her er det faktisk almindelige mennesker. Jeg tror, det er det, det betyder for mig i hvert fald, at hvis det er 72 andre, så er det jo ikke engang nogen, vi har navne på i Bibelen. What? Altså, så det er bare alle os, der følger Jesus. Og så er der det her med, at de bliver sendt ud 2 og 2. Og det ligger der rigtig meget i, tror jeg. Det, som jeg synes, jeg har erfaret i det, er, at i psykiatrien, der er jeg jo Nina. Men Nina og Katrine, eller nu er det også Nina og Marie, jo også en del af det, men det, vi har imellem os, kommer i spil. Og det, som mig og Katrine har imellem os, er jo troen på Jesus, på hans kærlighed og på hans nåde, og at vi erfarer, at Jesus er sammen. Og derfor er det nemmere at have ham i spil. Så det er det fællesskab, man har med Jesus, de 2, der går ud, der er ret vigtigt. Ikke taske, ikke punkt med. Vi har tolket det som, at vores egen kultur og vores egen sikkerhed, altså vi har ikke taget vores kultur med fra kirken. For eksempel den måde, vi beder på. Både Peter og jeg, som er kollegaer, har været i en kirke, hvor at der har været meget karismatisk kirke, og vi har bedt på en særlig måde. Med løftede hænder og lukkede øjne og tungetale, og hele den her kultur, vi har, den har vi måttet lade ligge, og så har vi lært en ny måde at bede på. Altså en ny kultur i at bede sammen med andre mennesker. Så har vi det her med at ønske fred og velsignelse det sted, vi kommer. Når jeg kommer ind på et hospital, på et psykiatrisk hospital,
så opmuntrer jeg dem, der arbejder der i forvejen, og siger, hvor er det fantastisk, det arbejde, I gør. Hvor er det nogle gode rammer, I har. Wow, altså jeg hæpper på dem, og jeg velsigner dem, og jeg ønsker dem fred. Og det tror jeg, det er hele udgangspunktet for et samarbejde, det er, at vi ønsker noget godt for dem, vi kommer ind til. Vi er jo også dybt afhængige af dem. Der er jo noget sårbarhed her. Her er det jo ikke os, der er dem, der inviterer indenfor og viser gæstfrihed. Det er jo lige modsat. Så vi er jo gæster. Vi er jo lam blandt ulve. Vi er sårbare. Vi er afhængige af, at der er nogle andre, der inviterer os indenfor. Det er fuldstændig essentielt vigtigt i forhold til at bringe evangeliet, tror jeg faktisk. Og jeg synes, det ligner meget Jesus, at han kommer sårbar til os, og han sender disciplene ud sårbare, som afhængige af andre mennesker. Det tror jeg, vi kunne lære rigtig, rigtig meget af. Spis det, som bliver serveret. I psykiatrien har det betydet, at jeg har skulle sluge nogle sange, som jeg ikke gad at synge, men som alle patienterne var glade for, og der var sådan en stemning i, de her sange, det er jo folkets sange, så dem skal vi synge. Så jeg har sunget mange sange, som jeg normalt ikke ville synge. Jeg spiser det, der bliver serveret. Jeg er en del af den kultur, som er der, og det er vigtigt. Og så er der forkyndelsen af, at Guds rige er kommet nær. Det er vigtigt, at det er det, vi siger, tror jeg faktisk, at Guds rige er kommet nær. Jesus er kommet nær. Han er lys i mørket. Han elsker dig. Altså, han er her. Gud er kommet nær. Han er ikke fjern. Og helbreder de syge. Vi har også bøn. Når der er nogen, der gerne vil bes for, så beder vi for dem. Men jeg ser også, at Gud bare helbreder igennem sangen og musikken og fællesskabet, uden at vi har lagt hænderne på den. Men vi har også bøn for syge, og det praktiserer vi også. Ja. Så det var lige den lidt dybere gennemgang af Lukas 10, sådan lidt hurtigt. Altså vi har en pjece kun om gæstfrihed, og vi har en pjece kun om 2 og 2, som man kan finde inde på vores hjemmeside, hvor man kan gå ind under ressourcer, og der kan man downloade dem gratis. Ja. Flott. Noen av dere som har kommet på et spørsmål dere har lyst til å stille, så bare rekk opp ei hånd, og så dere får ordet. Ellers så hørte jeg et ord du brukte i stad, Nina. Du brukte et ord, du kalte det dere holder på med for et eksperiment. Og det har jo jeg hørt at dere kaller alle deres tiltak, nye fellesskap, ting dere starter opp eller går inn i, som et eksperiment. Kan du si hva ligger det i det? Jeg tror, det har været meget vigtigt for os, at det var meget nåderigt, når man handler. Altså, at når man begynder at øve sig på nogle ting, at det er okay, at det slår fejl. Vi har sådan en meget perfekthedskultur af, at så skal man lave et stort projekt, og så skal det lykkes. Jeg har jo også i dag fortalt jer om et eksperiment, der er lykkes, kan man sige. Fordi jeg kunne godt have fortalt om nogle andre eksperimenter, der ikke er lykkes. Hvor vi har eksperimenteret, og hvor vi har lukket ned igen. Men vi arbejder med at eksperimentere, fordi at der skal være den her lethed. Ligesom når man laver eksperimenter i et fysiklokale. At man blander noget, og så ser man, hvad der sker. Og så finder man ud, så lærer man noget, når man eksperimenterer. Det er jo derfor, man putter det stof sammen med det andet stof, og så sker der en reaktion. Og så tænker man, wow, nu har vi lært det her, det gør vi aldrig igen. Så ordet eksperimentere er vigtigt for os, i forhold til, at det er nåden. Altså, at vi behøver ikke at lykkes, og at vi alle sammen er ved at lære. Vi har en læringskurve, som er ret vild.
Vi har lært helt utrolig meget på meget kort tid. Og det tror jeg er en del af os, hvor at vi har også en masse små fællesskaber, som er skrøbelige. Vi har ikke et eller andet kæmpestort organisation bag os. Og det er noget af de valg, vi har truffet af, at ville være. Ja. Da Ommund Rolfsen har bedt om ordet. Dette var veldig fint å høre på, både fra Marie og fra Nina. Kan du, Nina, fortelle konkret hvordan en øvelse foregår i koret? Ja. Vi mødes om torsdagen, og vi er sammen 1 time, og vi har sanghæfter, som alle må foreslå sange til. Så alle er med til at vælge, hvilke sange skal være i mappen. Så man har et tilhørsforhold, og så man får lov at synge min egen sang. Altså den her sang er min favoritsang, så den skal med i mappen. Og så så synger vi sammen. Og jeg har favoritsange, og det er gospelmusik, fordi at jeg godt kan lide gospel, og det kan Marie heldigvis også, og det er der også flere af de andre, der godt kan. Og så synger vi nogle gospelsange, og så er tiden gået, og så siger vi farvel. Så det er meget simpelt. Der er meget inddragelse af alle. Jeg er meget opmærksom på, at alle bliver sagt hej til, at alle bliver hørt og set. Og så er der er kaffe og kage bagefter, det er meget vigtigt. Vi har nogle frivillige også, der hjælper, og de laver kaffe og kage, og så står man og snakker lidt. Nogle vil gerne ud af døren med det samme, fordi det er svært at være i rummet, og andre vil gerne lige stoppe op og snakke lidt. Så har vi en proces med også at skrive egne sange, og der opmuntrer vi alle til at skrive en sang, og så kan de få hjælp hos os, så kan de komme en halv time før kor, og så sidder vi og øver lidt, eller får nogle fif til, hvordan de kan lave den. Ja. Bruker dere piano Ja. som Ja. akkompagnement? Vi bruger klaver, som mine kollegaer kan spille, men der er jo så nogle af dem, der er kommet i koret, der har instrumenter med. Så vi har Nikolaj, han er blevet god til bas, så han spiller bas. Og så er der en, der er blevet god til klaver. Ja. Så er der en, der er god til guitar, og så har hun taget guitaren med. Så er der en, han vil gerne spille trommer, og det får han lov til. Også selvom at det ikke altid rammer. Det gør ikke noget. Det handler om at få lov til at være med. Ja. Øver dere hver uke? Ja. Ja. Jeg vet ikke om noe lignende i Norge. Nej. I Danmark har vi noget lignende, og det hedder Fangekoret. Og det er for fængslede. Det er et meget, meget kendt kor i Danmark. Men korlederen er lige død. Så det er en ret særlig historie, men det har været der i 25 år med musik i fængslerne. Og det har været en stor inspiration også for os med Louise Adrian. Ja. Forstår. Ja. Takk. Hjertelig velkommen til å ta ordet flere hvis dere har spørsmål. Jeg har jo mange spørsmål, men jeg lurer litt på. Vi hører ofte at når sånne type ting starter utenfor murene, så utenfor kirkebygget, så lurer vi litt på hvordan er relasjonen mellom den etablerte kirken og mellom det nye arbeidet, og hvordan har det fungert? Kan du si litt om det? Ja. Vi etablerer grupper i byerne, så vi har i 4 byer nu, tror jeg, eller 5 byer. Det er sådan. Og gruppen sørger vi altid for har en relation til en etableret kirke. Og det vi gør det ved, det er netværk. Så vi har et stort netværk i folkekirken, fordi vi har arbejdet i folkekirken. Vi arbejder også med præster og ansatte.
Så vi sørger altid for, at hver gruppe har en præst i byen, som der er en tilknytning til. Men det er en relationel tilknytning. Så præstens rolle er at være der i gruppen, og være med til at bede, og være med til at opmuntre. Men der skal ikke være nogen forventninger om, at der kommer flere i kirke. Så der skal være en frihed af, at der er en relation med hinanden, og man ved hinanden. Det vi har set, der kommer til at ske, det er, at dem, der kommer til tro og gerne vil have mere, de begynder i nogle etablerede kirker. Men det er ikke en forventning i forvejen. Så i Roskilde for eksempel har vi flere, der begynder at komme i baptistkirke. Nogle begynder at komme i en anden frikirke. Nogle kommer i folkekirken, domkirken. Så vi er meget, på den måde. Takk. Jeg synes jo det er en sterk historie du, Maria, har, og jeg vil jo tenke at dere har sikkert erfart flere slike historier, sett mennesker som har funnet seg fellesskap, fått smilet tilbake. Altså, hva har vært den største gleden du tenker har gitt det personlig gjennom det arbeidet du har vært med på, Nina? Jamen altså, det er jo vidunderligt at følges med mennesker. Altså der er jo en fortrolighed og en tillid imellem mennesker. Det som jeg bliver meget rørt også selv af det, og jeg bliver også selv forandret. Altså der sker jo også en forandring med mig. Og noget af det, hvor jeg oplever en forandring, det er, at Gud er større, end jeg har gjort ham til. At jeg nogle gange, jeg er vokset op i kirke, og så bliver min ramme sådan lidt, det Gud er sådan her, og så skal jeg have folk ind i det. Og det hjælper Gud mig til at slippe. Men det er klart, at når jeg ser for eksempel Marie, nu fortæller jeg Marie, at første gang, hvor vi skulle ud og holde en koncert, der tog du mikrofonen, du skulle synge No Longer Slaves. Jeg ved ikke, om du kan huske det. Jo. Og du startede også med at sige, jeg tror altså ikke på Gud. For det gjorde du ikke. Altså. Og så sang du den her sang, som jo var meget stærk, og der var jo alligevel noget tro. Så der var den her, hey, jeg tror ikke på Gud, men det her det er en god sang. Og så sidste gang, vi sang, altså du kan jo fortælle om Guds kærlighed, som ingen af os andre kan. Altså du har jo en gave til igennem din sang at fortælle om Gud. Og der må jeg bare træde til side og se, at wow, what? At Gud han bruger dig der. Det er noget af det, der rører mig meget. Det rører mig altid meget dybt, når jeg ser de her små skridt, som hver især tager. Ja, der er et spørgsmål. Værsgo, Kan Marie fortælle om sin vej fra gospelkoret til smågrupper? Fra gospelkoret til hvor, siger du? Til en lille gruppe. Til det der med, at du begynder at komme også til at gabe måltiderne. Altså, Jamen, ja, det er den vandring, tror jeg, han spørger om. Ja. Jamen, som sagt, gospelkoret, det var i bund og grund, fordi jeg smadret godt kan lide at synge, og jeg smadret dygtig til at synge, og det vil jeg jo gerne praktisere. Og så lige så stille, så opdager jeg jo, at der er det her kirke på vej, som Nina og Peter ligesom i fællesskab har fået startet sammen med nogle andre. Og jeg får også indset, at det her, det er nogle mennesker, som på det her tidspunkt i mit liv er rigtig gode for mig, fordi jeg har ikke de der rollemodeller, jeg har ikke forbillederne, jeg har i virkeligheden ikke nogen på det her tidspunkt. Så jeg begynder jo at komme sammen med de mennesker, og lige så stille, så er der kommet flere og flere tiltag, hvor først og fremmest jeg har kunnet få lov til at synge, fordi at hvis jeg skal være glad, og hvis jeg skal være sund og sådan noget, så er jeg nødsaget til at synge. Og som Nina også siger, jeg bliver ved med at sige, at jeg ikke tror på Gud, det er ikke længere helt sandt. Selvfølgelig tror jeg på Gud i en eller anden omfang, men jeg har altid været rigtig dygtig til at synge om tro, og i virkeligheden også om min tro. Men det er fordi, jeg har så mange følelser lukket inde,
skal ud på en eller anden vis, og de kommer altså bare rigtig godt til udtryk i præcis lovsange. Og så lige så stille, så er jeg begyndt, du ved, der kommer de mennesker, jeg godt kan lide, der kommer de mennesker, der er gode for mig, de mennesker, der har støttet mig og passet på mig, og måske i virkeligheden været lidt familie for mig, så derfor er jeg begyndt at være med i flere og flere af de tiltag, vi har. Blandt andet det agapemåltid, Nina lige nævnte, som er et måltid, vi har hver 14. dag, hvor vi mødes og har lidt mad med hver især og deler med hinanden og deler Jesus med hinanden og snakker om, hvem er han og hvordan er vi måske lidt mere som ham. Fint. Jeg forstår bedre. Tak skal du ha. Selv tak. Jeg tenker vel at vi skal ikke bruke lengre tid enn vi trenger å bruke. Vi kan godt om vi avslutter nå klokka 2. Men er det flere som har spørsmål, så må dere veldig gjerne stille dem. Det var et innlegg her på chatten om at i Norge så har vi noe som kalles for demenskor. Og det er blitt ganske stort, til og med TV-program av det, fordi at det er så populært. Men det er jo da ikke kirka som står bak det. Men det er jo et rom som noen andre har benyttet, som kirka godt kunne ha kommet på tidligere, eller som var det en mulighet. Men det er jo ja, det er en viss erfaring vi har med det i Norge da. Jeg tenker til slutt, Nina, er det noe du vil dele med oss som du opplever at du brenner inne med noe, eller som du kunne tenkt å si noe om før vi avslutter? Jamen, altså det er min hovedpointe, det er, at Gud er i gang, og at vores opgave er at lytte til ham. Så det er en måde også at tage presset af os, altså af, og præstationen af. Og det er ligesom om han siger, hey, jeg er i gang med noget, jeg er ude på en motorcykeltur, og det er så fedt, du skal bare hoppe bagpå. Altså det her med, at han leder det, han ved, hvor vej vi skal. Så den tilknytning til Gud, og det fællesskab med ham, det er det vigtigste. Og det er vigtigere, om vi er inde i bygningen, uden for bygningen, hvor vi er henne. Altså, det er faktisk min hovedpointe i det her, tror jeg. Så tror jeg, at vi har et særligt kald til at gå uden for bygningerne, men vi har alle et kald til at lytte til Gud. Og det er det vigtigste. Tusen takk. Da tror jeg egentlig at ting legger seg godt til rette for at vi avslutter der. Og så vil jeg bare takke alle som har vært til stede, bidratt med spørsmål og sånn. Og så vil jeg jo takke da spesielt Marie som takket ja til å være med og dele. Det har vært veldig rikt for oss at du gjorde det. Og jeg er jo Nina spesielt, som da var med og ledet oss inn i de erfaringene som dere har gjort i Danmark, som vi absolutt har noe å lære fra. Så tusen hjertelig takk for det dere har delt. En liten applaus her fra flere, så det er flere som har gitt uttrykk her for at det her er noe som har vært nyttig for oss å høre på. Så tusen hjertelig takk, og så er det egentlig bare å ønske hjertelig velkommen tilbake igjen. Det blir nye webinar, i hvert fall over nyttår, i regi av Kirke på nye måter. Og så ser vi veldig med spenning på hva som skjer i Norge fremover. Om det kan skapes nye ting ved at vi blir gode på å lytte til hva Gud allerede gjør. Så da vil jeg egentlig bare ønske dere en god dag videre, og takk for nå.